ligge ned, som folk gør her. Og så får det her water massage. En kraftig vandstråle, det er rigtig godt. Og så svømmer jeg rundt i det tunge vand. Og så hviler jeg og skifter med de der elementer. Man kan sagtens få sig en ordentlig svømmetur og blive forpustet også. Og så ligger og lader mineralerne trænge ind i kroppen. Her har de nogle meget bedre vandkanoner. Men vandet er ikke så varmt som deroppe, men det er nok 28 grader. Og der bliver fint her til sommer. Budapest, storbyferie og badeferie samtidig. Her ligger Rhin eller Donau ud og Budabjergene på den anden side. Det er jo luksus at køre med offentlige transportmidler. Når du sidder på bænken her og venter på stationen, eller du står inde i sporvognen, jamen så mediterer du faktisk. Det svarer til halvsøvn. Som sagt, moderne hjerneskanning viser, at meditation det svarer til sådan at halvsove. Det vil sige, at kroppen er i en tilstand af hvile, hvor den kan få ro til at regenerere sig, til at genopbygge sig. Så det er jo en god mulighed. Jamen, vi er sporvognen heroppe og kører 50. Det er ikke noget her. Vi sidder og holder øje med det syge tv-skærme. Ja, jeg var lidt hurtig med det forrige indslag henfra, hvor der sidder vagter meget synligt og holder øje med hele butikken. Jeg har før taget billeder og spurgt en frygtelig ballade. Så siger de, at man må ikke fotografere og sådan noget. Det er jo noget pjat, men det gør de underordnet altid. Der købes jo. Der er det ikke.